Hej så, og velkommen til den her video. Der skal vi spille endnu en gang Farming med Sebastian. Fordi I tog rigtig godt imod den sidste video, så det er jo bare nice, I gider at se min Farming video. Så vi laver et episode mere. Men det er ikke i samme verden. Men som I kan se, vi har snydt lidt hjemmefra med nogle penge, kan man godt sige. Så vi skal bare bygge en fed gård, ikke også, Sebastian? Og høste nogle marker, og jeg ved fandme ikke hvad. Ja. Og det er sulmægte. Ja, så siger vi det. Godt, vi skal købe nogle travler. Vi skal købe en Fiat 45. Vi skal have en Fiat 45. Jeg vil faktisk gerne have sådan blå. Skal vi ikke købe så... Kan vi ikke prøve at være sådan lidt mere rigtigt, så ikke købe særlig meget? Så køber vi 2 trakter, og så skal vi prøve at nøjes med dem. Så er det ikke det, vi gør? Det kunne være sjovt. Nej, vi køber det, man har brug for, og ikke det der. Og så skal vi have en stor truck-traktor. Ja, vi skal have 2 af de her fandtrakter her, og så skal vi have en lidt mindre. Altså, vi har også en mellem. Vi skal jo have nogen, der kan køre. Vi skal have 3 lastbiler, det kan jeg lige så godt sige. Vi skal have 3 lastbiler. Og så skal vi have de der store hjulæsser, dem skal vi have... Nej, vi skal faktisk have de der mellem nogle. Skal vi ikke have 2 af dem? Eller vi kan også bare købe... Skal vi ikke bare købe en af hver? Nu har vi... Ja, nu har vi har købt en af... Vi kommer nok også til at bruge en læs. Ja, det kommer vi til. Gør vi ikke? Den her. Ved du hvad, i stedet for den der store anden, så køber vi sådan en her i stedet for. Det er meget bedre. Og så køber vi en majtasker. Og dem skal vi nok have 2 af. Skal vi ikke have det? Ja. Jeg hopper lige og køber. Jeg køber lige nogle trailer, vi skal have, ikke også? Ja, vi kommer jo til at have... Jeg tror... Ej, jeg ved ikke, skal vi have... Jeg skal ikke bare købe sådan en her. Skal vi ikke bare... Jo, vi køber sådan en her. Nej, nu er den købt. Ja, og så køber vi også lige sådan nogle lastbilhåndvogne her, dem kommer... Kyllinger. Og du kan også sætte for ned. Du kan også sætte for ned. Vi kommer også til at have baller jo. Og så skal vi have 2 ballepresser. Og det behøver sikkert være de der populære. Der køber vi bare de der gule. What the heck? Jeg har købt 2 ballepresser. Det kommer til at tage en del tid. Og så skal vi vel også have en sårmaskine, går jeg ud fra. Og det bliver bare den store. Skal vi ikke bare tage den? Jo, den tager den. Den behøver vi bare... Ja, skal vi købe en... Ej, jeg ved ikke, skal vi købe en mere? Vi kan købe en lille en mere. Ja. Jeg køber også lige nogle, hvad hedder det... Det var noget med, at vi skulle have dem her. Og så går vi, nu skal vi ned på lastbiler, det her. Vi kommer til at have mindst 3 af dem her. Hold da op. Shit, man. Så kommer vi til at have en af dem her. Det er sådan en vare, en vi kan have noget jo. Og så kommer vi... Faktisk ikke til at have flere. Jo, vi kommer nok til at... Ej, jeg ved ikke. Jeg kommer nok til at have sådan en her. Skal vi... Jo, den kommer vi til at have. Vi kommer vel også til at have sådan en lille frontlæsser, gør vi ikke det? Nej, ved vi har en lille nu. Vi skal ikke have flere frontlæsser. Og så inden vi kører de der frontlæsser, så køber jeg også lige dem her. Er det jule? Nej, det er minilæsser. Der er sådan en her. Der skal vi have den der. Den der. Og så er det julelæsser, der skal vi have bare her. 2 af dem her.
Og en stor skål skal vi også have. Sådan. Ha! Den er faktisk også fed. Ja, den tager vi også. Og så køber vi også den her. Det kommer vi til at få brug for, når det er. Og så tror jeg faktisk også, vi er ved at være done. Jeg vil lige skulle købe en lille... den her måske. Vi køber lige sådan en lille en af dem her. Må vi se. Ja, det er fint. Kan vi ikke... Prøv lige vent. Jeg udvider lige det der. Øjeblik. Landskab, og så maler vi lige det her. Der skal vi ud om ikke. Ja, kan du så ikke, kan vi ikke fælde de der træer der? Kan vi ikke fælde det der træ der, så bare fjerne det? Og så laver vi herover. Skal vi ikke gøre det? Kan man gøre det her? Ej! Ikke noget. Jeg snakker ikke om det. Vi kan bare gøre sådan her. Du kan sætte... Jo, du kan sætte det derovre ved det der græs der. Ja. Ja. Det var bare godt. Ja, det er også det, jeg siger, det er fucking sygt, jo. Også derfor, jeg bare lige udvider lidt her. Men er bare lige ikke mark? Prøv lige vent. Er det her? Er det her egentlig ikke mark? Det er også lige meget. Jeg tror altså, vi kommer til at have en farm mere. Skal vi ikke købe en mere? Jo, vi køber. Ved du, kan vi ikke lave et sted? Jo, ved du, vi... Skal vi ikke lave nogle dyr her? Skal vi ikke gøre det? Jeg har lige en idé her. Trykker vi lige P der, eller hvad man kalder det. Kan vi så gøre det, vi sætter sådan? Det er måske lige lovligt stort nok. Så lige sådan en her. Ja. Slukket hvad? Nej. Det har jeg ikke, nej. Jeg tror lige, at gøre det, at jeg... Skal vi ikke bare... Lige meget med det der. Skal vi ikke sætte nogle bier? Og så herovre. Så sætter vi nogle bier herinde midt i det hele. Så kommer den til at stå herom bagved. Hvad nu? Hvad nu? Gør det. Hvad er den forkert vej? Nej. Du hakker pokkernes det. Skal du ikke lige... Nej. Jeg har ikke nogen lortemæg. Det er dig, der har lort. Og jeg har gjort så dengang, der kan være endnu flere paller på den der biting nu. Ja.
Oh my god. Skal vi have gris? Ej, gris, de æder os ud af huset. Kan vi ikke have nogle får? Skal vi ikke have nogle får? Skal vi ikke have nogle får? Er det ikke det, vi skal? Jeg køber lige sådan en hønse her. Sådan. Jeg ved ikke, hvordan får de, hvad de skal have. De skal bare græsse af vand. Wow. Tror du ikke bare 15 får nok? Ej, vi skal... Ej, det er ikke den, vi skal. Vi tager bare den lille. Nå, jeg går altså lige op og kender nogle ting. Jesus, mand. Ja, jeg har en del ting her. Ej, det synes jeg ikke. Oh shit, hvor er alle vores ting hen? Ej, du siger ikke, der er sådan en hel side om bagved. Ej, jeg skal ikke køre den der, hvad laver jeg? Jeg har glemt, hvordan man kører de her. Drejer man? Nej, det er ikke side, det er kun det her. Oh my daisy. Så er det dumt, jeg tager det med her først, jo. Så skal jeg jo tage traktorerne. Der er ikke engang lastbiler op. Ej, jeg er træt af den her dag, eller hvad? Jeg har ikke fået alle de traktorer, jeg købte på mig. Det æder ikke særlig meget, der gør i den her. Jeg er lige nødt til at tage den her 10 tons herovre. Kan du ikke lige købe til 2 traktorer mere? Er det den der? Jeg er så træt af det her. Hvorfor fungerer den såmaskine bare ikke? Vi kan jo bare ikke få en stor såmaskine. Jeg kører bare en ny. Det er også bedre end sådan lort. Jeg køber, vi skal bare en plov. Men nu? Du siger ikke til mig, at jeg ikke kan koble den her ud. Så bliver jeg sur. Ja. Hvordan fanden kommer vi hjem herfra? Jeg kan ikke få drøjt på det map her. 9. Ej, der er så langt at køre. Ny husdyr, hvad købte du lige? Hund. Nej, du sidder lige fast. Det er det værste sted, man overhovedet kan sidde fast. Nå. Jeg mener, jeg gider ikke det her, hvis det er sådan, det skal være. Gå nu væk. Jeg håber, jeg kan finde ud af, at jeg skal køre traktor, men det kan jeg nok ikke. Kører vi den her vej? Jeg synes virkelig, det er farligt at køre med den her der. Ej, jeg skal med frem igen nu. Ej, hvorfor har jeg lavet det der? Shit! Ja. Jo, du må altså godt lige købe en større hal. En større hal til de her maskiner. Alt det, de kan sgu ikke holde her. Nej.
Ja, dårligt dyr jul, der røg der. Nå. Ja, denne gang sætter vi det pænt på plads. Oh my god. Shit, det ser sygt ud, den her. Jeg kører op efter mad. Gider jeg ikke at køre op til shop og tage en mig-taske eller et eller andet. Jeg ved hvad, vi lader bare være. Prøv lige vent. Bare lad være med at tage vognen op. Jeg køber, hvad hedder det? Er det ikke den der vogn, der vi plejede at læse baller på? Den skal vi lige have. Hvad koster den? Ballelæsser. Der. Jo, det er der her. Køber bare den til 28.000, så køber vi den. Pallets Autoload. Nu er den købt, og så køber vi også lige en, lastbil. Den er der nu. Bare køb en masse foder. Er du klar? Du kan ikke af. Ja, er der overhovedet vand på det map her? Sæt sådan en brønd. Indpå, der hvor du gør det der. Lidt noget med det der vand der, det forstår jeg heller ikke lige. Den hvor du købte skiltene derinde, tror jeg. Eller prøv lige vand. Redskaber. Ja. Ja. Ja, det er vist den. Ja, det er den, du skal købe. Gør vi så. Så går vi ind og køber en masse af det foder, der vi skal bruge. Vi skal have masser af hvede, det kan jeg lige godt sige. Mener du cheese eller hvad? Hvad? Jeg forstår ikke, hvad mener du? Vand fra dem, hvad? Du skal bare tage en vand derover. Eller tage en vandtank og så give lidt sig selv. Du skal tage sådan en problem. Hvordan får vi så vand til dem? Vi fandt en vandtank herinde. Gjorde vi det? Åbenbart ikke. Er den så ikke under Tyler? Nej. Wow. Som om vi skulle jo være der. Så her nu. Nej. Hvorfor bruger jeg en så meget? Hvorfor købte jeg ikke bare den her? Lige meget, du kan lige det her lidt højt væk.
tag lige en vogn. Sebastian, tag lige en lastbil, og så tag en vogn. Har du fundet en vandtank egentlig? Åh. Hvad faldt du det der? Nå, den der. Nej, den kan ikke holde vand. Den kan ikke holde vand. Du bliver skuffet. Den kan ikke holde vand. Jo, det ved jeg, fordi... Har vi overhovedet gjort sådan, man kan få vand herinde? Ja, det er spørgsmålet. Møgspreder. Jeg skal vi vel ikke have, skal vi? Det svarer. Tilhænder. Tilhænder. Nej, ikke den, vi skal have. Vi skal heller ikke have den der. Vi skal den der, vi skal have. Ej, men altså, hvor meget skal man lige have, for det her lort, det her fungerer? Hvor er den, I købt? Hvad? Når den er der? Nu siger du af med det, den her, hvad vi skal bruge. Yes, det her var det. I love you. Oh my Daisy. Hej. Ej, helt ærligt. Ja, det er lige ham der, mærkelige mesteren. Jeg kan ikke gøre noget. I kan se, at jeg trykker på taster. Der sker ikke. Ikke sker. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at bruge den her? Stop! Lidt op. Kom ind. Lige ind! Yes! Nej. Ellers tak. Jeg står lige og finder ud af, hvordan jeg kan få dem her. Heroppe. Det kommer der mindst noget i. Nej, jeg gider ikke have noget snød. Så, nu skal jeg kunne læse af. Læs du af! Hvordan vil du? Hvordan den her sæk her, det var da pisse irriterende. Okay, men så køber det lige, så vi ikke... Ja. Jeg er ved at blive for træt. Jeg er ved at blive træt af det her lort. Men jeg vil have alt det der op i den her vogn. Pause, undskyld. Må jeg se? Jeg kan ikke se det. Kør lidt længere frem her. Længere frem. Ja, der kan være vand. Ja. Kan blive længere. Hvorfor?
Ja, det kunne være en god idé. Du skal ikke vælte. Du skal ikke vælte. Ja. Nej, det gør hun ikke. Kom! Ja! Nej! Skriv ikke også lige i kommentarerne, hvis den der ikke lige var på. Ja, så tager jeg lidt længere ned. Sådan der. Og så kører vi. Kør. Lidt længere ned. Der. Og så kør. Yes! Det var heller ikke særlig godt her. Hvorfor skal det tage så lang tid, og så få den der ud? Det var da irriterende. Bagenden er ved at løfte sig. Hvis jeg bare kører lidt forkert nu, så vælter hele lortet. Hvis du er sådan, hvis du... Køber vi bare lige 2 læs mere af dem her. Så er vi der vist. Ved, så skal vi bare lige have 8. Hvor er de der nu hen? Nice. Ej, så skal jeg helt hernede. Hvad mener de? Ja, men det er også fordi, det er irriterende. Ja. Det er bare nederen arbejde. Hvad mener du? Lidt tilbage. Lidt. Du skal ikke vælte den. Vi skal... Nej, ikke vi skal... Kom. Kører vi bare lige ud. Lidt tilbage. Det er svært det her. Så havde jeg... Jeg er nødt til at gå ud og hente en læs mere. Ja. Jeg vil sejle! Nej, nu stejler jeg! Nej, jeg stejlede lige, så nu røg den her af. Prøv lige at tage den anden og så hjælp. Det er bare nemt sig. Lige så stille. Lige lidt ned, sådan der. Og så kører vi. Kan du se rigtigt, de løfter sig? Der er lavet meget korn den der. Men det er ikke nok. Vi skal bare lige have det sidste læs, så skal vi have den der vogn hjem. Og så skal vi rydde op på vores gård her. Er det ikke det, vi gør? Og så kigger vi på, hvad vi mangler og hvad vi ikke mangler. Oh my god, har vi allerede sådan her i 30 minutter og bare lavet ingenting?
Det bliver en Teams video, det skal I bare lige vide. Så lad os vi kan. Det må vi lige se, det bliver heller ikke sikkert, det bliver en time, jeg kan ikke sige noget. Hvorfor er det så svært, det her? For lige, lidt op, og så lidt tilbage, og så lidt tilbage. Lidt tilbage. Bare løfter dem så højt op jeg kan, det var derfor jeg købte en af dem her jo. Du skal bare prøve så, om du kan få den til at løfte hele vejen. Jamen, du skal bare... Nej, den er væltet! Jeg kør. Nej. Så kører du. Ja. I love you. Nu går den her eddermame også da. Prøv lige at se på stejlen, når den står. De her idioler, jeg tror, den skal have en frontvægt. Slap af. Den løfter. Jeg kan ikke lide det. Forkerte vogn. Ja. Skal jeg ikke bare sige noget, hvis de tager en lastbil hver? Hvad end er det, han laver? Sindssyge køder. Sebastian, tag lige den der, og så kør hjem. Vi skal hjem med noget af det her gøl. Det er kun 21% den her. Ja. Du skal køre væk, mig! Hallo? Kører bare lige ind i den busken her. Jo. Hallo? Tag et eller andet, tag den der med hjemme, for den er faktisk god. Styr! Er der også tog med der? Det er vist noget med, at man kan få et tog til at køre ting over til et eller andet sted. Du har da vist lige kørt 500 på motorvejen da! Hvorfor stopper han midt i det hele, når man er på vej til at køre? Mærk. Nej! Jeg mener det ikke. Hvad laver du? Undskyld, nu væltede jeg på kameraet. Ej, for lige den der traktor her, nu bliver jeg nødt til at købe en ny. Jeg håber, du har forsikring. Sælg lige den der, så går jeg hen en ny ting. Det har jeg heller ikke. Det ser lidt mærkeligt ud, det der. Bare et skilt. Jeg tænker overhovedet ikke på vejbanen. Så, nu tager vi lige en GTA. Stop! Nej! Nej!
Ej, det er måske nok længere frem. Nej, jeg kan ikke herned. Stop, det ikke skal mere. Jeg kan ikke, stop. Tilbage. Ja, stop. Nej, lad ham være skab. Kan der ikke være mere i? Hvad? Jo, my god. What? Den har ikke noget foder. Hvad mener de? Jeg skulle lige læse foder af. Nej, det er løgn. Har jeg købt den forkerte? Ja. Okay. Ej, jeg har købt den der. Ej, jeg købte den der. Ja. Nå, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I godt kan tænke jer, så se en mere, hvor vi prøver at spille, fordi det der, det fungerede ikke. Så smid videoen et like, og så ses vi i næste video. Hej!